Ja, Amalu. Det skal du op på der. Og pas på. Pas på lige. Flot, Malu. Viggorik. Ups. Ui. Kan du tage de sidste 2 op, så? Hvad siger du? Stakkes. Det er højt. Det er også hverdag. Ja. Jeg skal på tur, ja. En lille processil af mor. Og så bliver jeg hjemme. Ja. Så er jeg lukket. Jeg bukker tål. Så skal ejer så vælte det. Ja. Eller ikke helt. Ja, det er mest når den er nede på gulvet, tror jeg. Ja, når han har bygget det nede på gulvet, så får han jo. Godt være, at ejer får lov til at vælte det. Skal ejer vælte det? Hvad med nu? Skal ejer have lov? Lad os prøve en gang. Kom så ejer. Kom så ejer. Kom så ejer. Så. Petit miau. Petit teo. Ja, petit lur. Ejer, du må vælge det. Ejer får lov til at vælge. Så. Ja, så. Ja. Det er den der lyd, hvor hun synes, det er godt. Ja. Ja. Kan du så vælge det? Ja. Du må godt. Kom så, Ejer. Ja. Et petit lur. Nej, men. Kom. Lad mig ned. Det var hvis man nu, der gjorde det, var. Ja, du fik den ene. Nå, lidt